Hvis jeg skulle på noget ø, så ville jeg tage Signe med, og en fiskestang, og en Leatherman overlevelseskniv. Det kunne være Du er så smuk og dejlig med Anne Linnet. På min bucket list står der, at jeg gerne vil til USA ud at rejse med Signe. En oplevelse med Signe, som var rigtig god, det var, at vi havde en tur til Lucca en gang. Mig og hende, som var rigtig god. Den er jeg glad for. Hendes omsorg og hendes lidenskab og hendes gode humør. Det kunne være nogle af hendes følelsesudbrud en gang imellem. Og nogle gange har hun ret mange projekter, som hun måske har svært ved at overskue på en gang. Og så er hun rigtig god til at lægge affald, emballage på alle mulige, især ude i køkkenet og alle mulige steder, så glemmer hun lige at putte det i skraldespanden. Det er også lidt irriterende. Med Signes krop kan jeg rigtig godt lide hendes flotte lår og hendes flotte bryster. Jeg tror egentlig selv, at hun tror, at jeg bedst kan lide hendes bryster.